nærme os vejs ende på to meget intense dage sammen. Det, som jeg godt kunne tænke mig, at vi lige når, inden vi siger farvel til jer, det er, at vi lige hører sådan en meget kort opdatering fra hver gruppe om noget af det her, det I føler, I har fået ud af at være med på de her to dage. Hvordan det har været at deltage på ungekonferencen, hvad I har fået med herfra, hvad I synes om de idéer, I har skabt, hvad end I nu har snakket om i grupperne. Hver gruppe bare lige, ligesom I gjorde i går, lige giver en kort sådan status på det. Det ville jeg synes var rigtig dejligt. Ja, det var virkelig fedt at være som lærer, at snakke med folk, med sine idéer i sin gruppe. Man er bare kommet enige om noget, som bare sagde. Men så ender så de andre faktisk rimelig meget enige med en, og det var sådan virkelig nemmere at snakke med folk i sin gruppe. Sådan noget. Man kom hurtigt til at snakke rigtig godt med dem. Fantastisk. Og ved du, hvad det var, der gjorde det? Ved du, altså, har du nu oplevet så, hvad der var, der skabte den stemning i jeres gruppe? Jeg mener nok meget med, at vi var meget enige om tingene. Ja. Så vi var sådan enige med, hvad det var. Det vil sige, altså, når det var, at vi arbejdede sammen som grupper jo, vi havde små grupper i det, så havde vi sådan meget. Så vi kom hurtigt enige, vi var hurtigt enige med tingene, så det var. Mm. Det var fedt. Ja. Tak skal I have. Lad os give gruppe 1 en hånd. Vi har lavet et samarbejde. Ja. Jamen, det havde vi faktisk. Ja. Det havde vi. Hvad havde vi? Samarbejde. Ja, det lavede vi. jamen, det var bare mega fedt at være her. Så. Altså, jeg synes, det har været helt vildt skørt og helt vildt sjovt. Især da vi lige begyndte med at brainstorme og bare komme frem med idéer, og det blev bare sådan noget virkelig mærkeligt. Og når vi så begyndte med at samle det hele sammen, og tage fra dem, der var sådan ret umuligt, så blev det til noget ret fantastisk. Og se på, at det kom videre og blive til et eller andet. Ja. Og så har stemningen bare været god hele tiden. Det var også fedt at se reaktionen, da folk gik rundt. Fordi vi havde egentlig ikke troet, at det blev så muligt, altså at de egentlig gerne ville være med til det agtige. Så det tror jeg, at det var virkelig god gejst bagefter. Hvad er det fantastisk? Tak skal I have. Hvad jeg synes, så synes jeg, at jeg har lært nogle nye mennesker at kende på en rigtig god måde. Jeg har lært at ikke være så generet, komme ud med det, jeg har. Og så synes jeg bare, det har været en rigtig fed gruppe. Altså, jeg føler virkelig, at jeg har kendt den her gruppe i 30 år nærmest. Altså, jeg har været inde og sige alt muligt. Og så synes jeg allerede, at det er en rigtig god start, ifølge det her kulturhus, der skal være. Altså, kulturhuset er der ikke engang, og jeg står allerede og snakker med unge mennesker, som jeg kun har kendt i 2 dage. Det er en rigtig god start. Og så har jeg lært at tage ansvar. Det er en rigtig vigtig ting i livet. Altså, jeg har ikke kun lært, hvad jeg skal bruge, men også, hvad jeg kan bruge i livet for at være her. Så det er en af grundene til. Jeg synes, jeg skal fortælle det til jer. Det er simpelthen vigtigt. Ja. Hvad er der nogle andre på vores gruppe, der vil sige noget? Det var rigtig fedt. Jeg har ikke været her fredag, og så kom ind til sådan en gruppe, som bare er så vanvittigt imødekommende. Og så rent faktisk kunne sådan her i slutningen af dagen sådan tænke, shit, en god idé, og vi ville prøve gerne udføre den idé. Og det startede lidt fra starten af, hvor jeg ikke sådan var så meget inde i det, men så kom man ind i det og tænkte sådan, at det er måske lidt umuligt. Men så fik jeg ligesom sådan skærpet det ind, og nu er jeg bare sådan helt, jeg vil fandme gerne lave det med kulturhus. Jeg vil fandme gøre det, og jeg synes, vi alle sammen skal gøre det. Og så alle sammen, vi skal lave vores idéer, fordi det er et vanvittigt fedt arrangement, det her. Og jeg har fået så meget ud af det, og det tror vi alle sammen har. Fantastisk. Ja. Ja. Og så er jeg lige noget. Jeg synes simpelthen, det er fedt, at det er de unge, der er med til at beslutte det her. Det er rigtig fedt. Det var bare lige det. Jamen, altså, det har været meget hyggeligt sådan at komme med en idé. Altså, jeg havde slet ikke regnet med, at vi faktisk ville komme frem til en idé i starten, for vi fyrede jo helt mange idéer af, og det var rimelig vildt at se, at folk med så forskellige idéer kunne komme frem til en idé, som de alle sammen faktisk synes om. Så det var lidt det. Ja. Anden har du noget at sige? Altså, jeg synes bare, det var fedt at opleve noget nyt. Sådan. At opleve noget? Noget nyt, som man ikke lige havde prøvet før. Ja. Se sig selv og se hinanden i et andet rum, i et andet sammenhæng. Ja, og sådan få andres meninger omkring kreative ting og sådan noget.
det har været rigtig fedt. Nu kommer jeg jo fra frontløberne, så vi laver lidt sådan noget her i hverdagen, men jeg synes, det var helt fedt at få nogle andre, altså nogle andre måder ligesom at få idéer på, nogle andre læremetoder, altså se det på en måde. Fordi at, jeg synes, altså det er at komme fra steder, hvor vi lidt sidder noget, så der med at finde ud af, man kan også komme op og stå, man kan også tegne med sin rev, og så finder man ud af, wow, der kommer 50.000 idéer frem af det. Og det synes jeg er mega fedt. Jeg synes virkelig, det har været fedt. Yes, yes. ja, og jeg synes det har været meget trygt, altså virkelig. Som jeg sagde før, da jeg blev parret ud, at tryghed er narkoman. Og det synes jeg virkelig, at det var her. Jeg synes virkelig, at det er et sted, hvor man bare kan sige, hvad man vil, og komme med de dummeste idéer. Og så bliver det alligevel værdsat. Yes. Så tak for det. Jeg synes, jeg vil gerne takke min gruppe for at have været så glad og engageret i det her projekt. Og så vil jeg gerne takke alle jer andre for at have været engageret i det her projekt. Og det er faktisk bare det. Tusind tak. Fedt, at I alle sammen ville gøre det. Adam og Christian og Preben. Der er tilbage her, Jeg synes, det var super fedt at ligesom kunne se nogle andre synsvinkler og blive inspireret fra sådan folk, der kommer. Jeg synes, vi har fået en sindssygt god gruppe og nogle mega gode hjælpere. De metoder, der er blevet brugt, det synes jeg har været sindssygt gode, og vi har også sådan fået lov til at altså gøre det på vores måder og tænke rimelig frit, og det har været super fedt, og jeg får virkelig lyst til sådan at komme i gang med at sådan komme videre med det her, og der er kommet sindssygt mange gode idéer, og så har fået det sådan til noget konkret til sidst, og få et resultat, det har været sådan virkelig lækkert. Fantastisk. Ja, well spoken. Jeg vil også gerne sige noget. Jeg synes, det nu har vi så godt nok snakket meget om, vi vil helst ikke bruge noget med alder. Men det er også vildt fedt at prøve at arbejde sammen og lave nogle ting sammen med nogen, som er stort set ens egen alder. Det synes jeg har været vildt sjovt. Det der med, at man kommer lidt ind, altså i stedet for, at det måske nogle gange, så hvis man gør noget sammen med nogle voksne, man har lavet noget, det har jeg også prøvet, at der er bare, altså nogle gange, så er det bare fedt at være en gruppe, hvor man er meget samlet om ting, og vi er lige gamle. Det har bare været vildt fedt at lave noget med samme idéer, men vi i virkeligheden ønsker, at alder skal slutte, altså fjernes, men det har bare været vildt sjovt. Mm-hmm. Det var i virkeligheden bare det, jeg synes. Yes. Så er det bare vildt fedt arrangement. Tak. Jeg synes, det har været mega sjovt og mega lærerigt, og det har faktisk været et meget bedre arrangement, end jeg lige havde gået og håbet på. Det var der nok nogen, der bemærkede lige i starten, ja. Men det var blevet federe og federe, synes jeg. Og jeg synes, jeg har fået et meget bedre indblik ind i mit eget hoved, hvordan alle os unge, vi gerne vil have sådan et sted til at se ud. Alle de ungdomssteder, vi gerne vil have, og skateparker, og hvad der skal være. Det er jeg blevet meget klogere på, og hvad jeg selv synes, der skulle være. Fedt. Dejligt. Og dejligt at lære nogle nye mennesker at kende.